Hej alle sammen og velkommen til den nemme bogguide. I dag skal jeg vise jer, hvordan I får den her netto-inddrag, og der er mange måder at gøre det på. Jeg har den ikke sat nu, som I kan se på min reputation, men der er stadig, jeg vil stadig lave en guide, og det er også en lille introduktion til min kanal, da det er faktisk min første video, så her er den på den nemme bogguide. Så det som jeg gør, det er, at I ligger simpelthen bare de her startquesten, den får I vist over ved en Blood Elf, der ligger omkring. Han ligger sådan lige sådan en ø. Der skal nok komme en guide på, hvordan det, eller hvor han er. Der bliver noget med netterung, hvis I ikke ved, hvad det er. Det er noget, der gør sådan, du hurtigt, eller de hjælper dig et lille boost til reputation. Så ja, der er mange måder for reputation med de her på, og min guide den kan simpelthen hjælpe jer på at blive for omkring en uge ved at tro. Som I kan se her er netop og det er en lille rute, som jeg viser jer nu. Der er garter med et, som man kan se nede i hjørnet. Det er alle dem, de hedder, og det er dem, du skal bruge. Så hvis vi går på garter med nu, så vil vi kunne komme med. Så kan vi pille ved alt muligt her, og vi kan simpelthen importere det ved. Nu går jeg på treasures, og det eneste jeg har flueben i, det er netop. Og på den måde så gør man det. Der skal nok komme en, hvor jeg uddyber en tutorial. Så kommer jeg på roots, og så sætter vi ruten til. Og der bliver så går vi simpelthen ind her. Og så har jeg simpelthen 2 ruter, og de 2 ruter, det er bare til netto, ikke? Så den viser mig simpelthen ruten, og så burde det poppe op på dit minimap. Der kommer også en større og mere uddybende tutorial. Men så er der ikke rigtig andet at gøre end bare følge en linje, og så finder du noget. På sådan cirka en rute, der finder du 4-5 æg, hvis du gør det på et godt tidspunkt, og der ikke er nogen der. Der er der lige der, så som du kan se her, du kan også sætte blomster til, hvis du gerne vil farme blomster, og alt du skal huske, det er at have Gardermate 2 og Gardermate 2 data, for ellers så vil det ikke virke. Og det er sådan det virker, og jeg kommer nok til at lave en lidt mere uddybende tutorial, som sagt. Og bare følge ruten, og så skal I sgu nok finde den på et eller andet tidspunkt. Jeg finder omkring 4-5 æg hver gang, og ja, det er rart, eller det er et lille godt boost, som der lynhurtigt kan gøres. Jeg skal nok lave en ny tutorial eller en ny guide, hvor jeg startede faktisk ikke fra alle questene af. Jeg lavede kun nogle få queste, og forresten, hvordan du får det her kød, det får du simpelthen ved, at du dræber nogle. Det kommer til at vise på kortet i min næste guide. Så hvis du gerne vil have en ny guide, så husk at like videoen. Det skal op på 5 likes. Jeg er godt klar over, at jeg ikke har så mange views endnu, sådan det går jeg da stærkt ud fra, at jeg kommer til. Så leverer vi simpelthen vores æg, og på den måde, så har I lynhurtigt fået reputation igen. Og som I kan se her, har det lige givet et lille godt boost. Nu skal jeg se, om jeg kan finde det her. Men ja, som I kan se, så er det hele, har man fået et godt boost, så der kan jeg sige en farvel alle sammen.